klar? Ja. Benjamin? Ja. Danmark er dejligt, ikke? Det er utroligt dejligt. Det er så varmt i dag. Det er så varmt. Ja, det er helt vildt. Og så er det heldigt, at vi kan sejle ud her. Ja. Tænk på den, der er på Færøerne. Er det ikke sådan? Åh, de stakkels mennesker. Stakkels mennesker. Tror du, der er toget i dag? Deroppe? Det ved jeg sgu ikke, du. Men der er sgu dejligt varmt her i Danmark, du. Så... Hvad tror du, moster laver? Hun sidder og har... Så stikker de stue og drikker kort. Så stikker de stue og drikker kaffe. Der kan kæve, altså. Tror du, Omar kan se ned på vejen i dag fra tåge? Nej, det vil jeg ikke. Jeg synes faktisk, det er så varmt. Måske skulle vi tage en dukker. Ja, fordi på ferierne, der får de sgu aldrig lov til at tage en dukker. Der er sgu så godt. Åh, men der er det jo det. Det er jo det. Der er vi heldige jo. Ja. Danmark er dejligt. Danmark er dejligt. Kom igen, færdiske fiskerkutter. Ja, det er dejligt, det her. Jeg ligger og slapper af. Ja. Må jeg sige noget på færøs? Hvad skal jeg sige? Og ja, til alle jer færinge, der var færøerne. I skal bare vide, at det er så dejligt her i Danmark. Og så venter vi så bagefter. I må hygge jer, ikke også? Hold da mundt, dog. Åh, sæsonen skinner. Og hvordan står man? Bare på stof. Hvor står man stof? Ovenpå, der. Ja.